Christian Dein, er du klar? Peter Mygind, er du klar? Jeg er så klar. Er I klar? Hvis I vil have en god julegave, så får I fat i os to, og så pakker I os ud, for vi kommer og giver jer alt, hvad I drømmer om. Jamen, I kan få DJ-puls, I kan få Peter, der synger. I kan få julebanko. I kan få julequiz. Sjove historier. Kom, åbn os, pakke på, vi er klar. Så ved jeg, det er december, i verden er magi. Jeg griner allerede, det bliver så godt. Nu er det Peters jul igen, og tid til kærlighed. Nu er det Peters jul igen.